De får altså de her resultater efter 5 år, er cirka 80% mindst i arbejde eller uddannelse eller på anden måde aktive, og mindre end hver femte er havnet i den type kronisk tilstand, hvor de har fået en pension. Cirka en tredjedel har brugt medicin, og måske omkring en fjerdedel til en femtedel bruger det stadig efter 5 år. Det er andre, der har holdt lidt op, og det 2/3 har altså overhovedet ikke brugt det. Grunden til, at vi har inviteret psykiater Ole Larsen, er fordi, at Whittaker jo i sin bog også har i den sidste del, kigger ligesom fremad og ser, når vi nu har kigget på de her data, er der så noget, der peger fremad, og hvad er det på nuværende tidspunkt, der ser ud til at have den bedste evidens. Og et af de eksempler, Whittaker trækker frem i sin bog, som han nævnte i sit oplæg, er jo åben dialog fra Vestlapland. Ole har arbejdet i rigtig mange år med åben dialog i forskellige steder i Danmark. Mit indtryk er, at det på en meget pragmatisk måde at få det til at passe ind efter omstændighederne. Så jeg tænker, der er rigtig meget vigtig viden, som Ole kan formidle til os. Så tusind tak, at du kom med. Tak for, at du er her. Åben dialog som arbejdsmetode er ikke bare en tankemåde, det er altså også en måde, man har organiseret psykiatrien på inden for den offentlige psykiatri i Finland. Baggrunden var et antal år, hvor man arbejdede med det, der hedder Need Adaptive Treatment i forhold til mennesker med psykose. Og man altså gik ind med en individuel vurdering af, hvad der er behov for. Man troede på, at man kunne anvende psykoterapi til folk, der var psykotiske. Og man gik ind og støttede med bolig og med beskæftigelse og de her ting. Og fik ret gode resultater med det, som havde de en periode domineret i måden, man organiserede i Finland. Som andre steder, så er det nogle steder både lidt i glemmebogen side, men oppe i Laplandsstenen, som vi skal tale om her, der byggede man videre på de her ting. Man havde et gammelt stort, nærmest psykiatrisk plejehjem. Folk, der blev rigtig syge, de måtte sendes langt væk. Og det havde man et politisk ønske om at lave om på. Samtidig fik man sådan nogle unge, aktive behandlere, læger og psykologer, som også ønskede at lave om på det her. Så i løbet af få år ændrede man antallet af senge til langt færre. Og så havde man den ambition om, at man ønskede ikke bare at møde dem med psykose på den her måde, man ønskede at møde alle, der kontaktede psykiatrien med den samme måde at arbejde på. Det betød, at de meget hurtigt fandt ud af, at de ikke kunne lave specielle team, der tog sig af det ene og det andet. De var nødt til at sørge for, at alle kunne deltage i det her. Det førte til, at de i løbet af få år startede en egen intern uddannelse, og efter et antal år, så var de altså oppe på, at alle medarbejdere i arbejdet blev tilbudt og tog imod en form for uddannelse, enten en 3-årig systemisk familieterapi netværksuddannelse, som også bliver anerkendt som psykoterapiuddannelse i Finland på linje med andre, og dem, der havde mere lyst til at lære en individuel tilgang, det var cirka en femtedel af medarbejderne, de fik så en 2-årig uddannelse med mere individuel psykoterapeutisk indretning. I dag er det så videreudviklet, så når man bliver medarbejder, så får man først et 1-årigt introduktionskursus ophold, og derefter går man så i gang med den mere 3-årige uddannelse, som foregår, mens man arbejder og i arbejde. Og det, der er specielt, kan man sige, er, at alt det, der er foregået inden for det normale offentlige budget, man har altså skulle overholde de samme ting, som kræves til offentlig psykiatri i Finland, og man har altså haft kraft og fantasi til at omstille sig inden for de her rammer. Det betyder, at man efterhånden har lidt færre senge gennemsnittet, lidt færre medarbejdere der, og man har til gengæld flere medarbejdere, der arbejder ambulant. Lægger man det hele sammen, så ligger de en lille smule under gennemsnittet for medarbejderantal og dermed udgifter i forhold til, hvad man i øvrigt gør i Finland. De har lagt meget vægt på det, de kalder umiddelbar hjælp. Det vil sige, at når nogen tager kontakt med psykiatrien, så skal de have et svar på en første kontakt inden for 24 timer.
Og i weekenderne fungerer det ikke helt, men hvis det er nødvendigt, så kan folk komme ind til sygehuset. De har altså ikke et ambulant team, der står parat til at fare ud en søndag aften. Men de sikrer alligevel, at folk, der vil, har mulighed eller behov for det, kan få et møde med psykiatrien inden for 24 timer. Hvis det er på normale hverdage, så er det sådan, at den, der tager imod beskeden, har ansvaret for, at der arrangeres et møde inden for 24 timer. Og så har man også en samtale om, hvem kan man tænke sig skal være med, og hvor skal det foregå. Det bliver altså et åbent spørgsmål. Skal det være hjemme hos jer? Skal det være et helt andet sted? Det er heller ikke sådan, at det nødvendigvis skal være en lægehenvisning. Det kan være en person, der selv søger kontakt. Det kan også være en familiemedlem, der siger, at vi har et problem og søger kontakt. Og så er man villig til at tage ud og tage en samtale om det. Det er fordi, at man lægger så stor vægt på det her, som man siger, sociale netværksperspektiv. De indser det her med at se en person uafhængig af omgivelsen af netværket, det er ikke formålstjenligt, og det er ikke rimeligt. Vi er så meget afhængige af vores omgivelser og vores netværk, så de skal med ind i det. Ikke bare som en ressource, som vi siger her, når vi nu taler meget netværk for øjeblikket, at familien er en ressource. Ja, det er de også. Familien er på en eller anden måde med i det hele. De er påvirket af det, og dermed, så skal de være med i samtalerne omkring det her. Og på samme måde, altså hvis det er noget med, hvor en skolelærer, en kommune eller nogen, der er involveret, så skal de inviteres med til samtalen. Ikke sådan, at nødvendigvis alle skal være med altid, men de skal med på et tidspunkt, fordi de betyder noget for helheden. Fleksibiliteten, det at man kan møde dem, der søger, deres ønsker i møde, det er meget vigtigt. For det er altså ikke noget med at sige, at vi skal komme her, for det passer os på det tidspunkt. Det bliver en forhandling. Hvad kan passe jer? Hvad har vi mulighed for? Vi strækker os så langt vi kan for at møde jer der, hvor det passer jer. Man har lagt stor vægt på det, de kalder ansvar for forløbet. Det vil altså sige, at normalt den gruppe, det team, der kommer med første gang, og det vil som regel være, det kan lade sig gøre, der kommer i hvert fald en fra den ambulante del, en fra en sengedel, så måske en læge, en psykolog eller nogen med til den første samtale. Det team fortsætter med at have en primær ansvar for forløbet. Det vil altså sige, at selv hvis det startede som et ambulant forløb, og vedkommende havner på en sengeafsnit på et tidspunkt, så er det ikke sådan, som man siger, jamen nu har vi flyttet ansvaret derovre. Man holder kontakten og med i forløbet hele vejen igennem, men man tager ansvaret for forløbet. Man er meget opmærksom på, kan vi sige, et kriseperspektiv. Det at blive psykotisk, hvis det er det, jamen, selvfølgelig så er man psykotisk, men at blive det, det er faktisk, kan man på mange måder sige, at være en krise. Man havner i en ny, uventet situation. Man kender ikke rigtigt til, hvad der foregår, og man har ikke løsningen på forhånd. Man er i krise, og det er familien også. Det viser altså, at folk, der kommer i kontakt med psykiatrien første gang, er det betydeligt enklere at hjælpe på den her måde, end dem, der har været i kontakt mange gange, for de har allerede deres faste forestillinger, som vi har hjulpet med at have, om hvad det drejer sig om, og hvordan det er, og hvad der skal til. Og både de og vi kommer lidt til at tænke, jamen vi gør ligesom sidst. Selv i Finland kan det ske, men det har de så arbejdet på ikke at gøre for at netop holde det åbent og sige, hvad er det lige nu? Hvad er problemet lige nu? Hvad skal der gøres lige nu? Og i det indgår så også, at nu skal vi ikke vente på, at du får det lidt bedre. Vi kan med det samme tage, jamen hvis det i dette indgår, jamen jeg har problemer med arbejde, jeg har problemer med skolen eller andet, så tager man det med det samme. Ikke dermed, at man løser det her på stedet, men det indgår som noget, man er nødt til at tale om. Og man arrangerer en situation, hvor de, der er berørt af det her, kan tale sammen, men først ved at især få lov til at sige det, de tænker på lige nu. Meget vigtigt i det er det, de kalder usikkerhedstolerance. Det vil sige, at er vi i en krise,
så ved vi faktisk ikke, hvad der skal til lige nu. Hvis vi vidste det, så var det en krise. Meget enkelt. Og vi må sige, at det ved man altså heller ikke som behandler. Faktisk ved man som behandler ikke andet end det, man har fået at vide om situationen lige nu. Det her med den såkaldte ikke-vidende position er noget af det, der har gjort det meget svært for mange danske læger at forstå et ord af det her, for man kan ikke være ikke-vidende, når man ved noget. Men altså i situationen ved man ikke, hvad der er bedst, hvad der skal gøres. Man er altså åben for en samtale om, okay, mens vi ikke ved, hvad det her er, hvad det ender med, hvad gør vi så? Man sørger altså for at kunne udholde den her usikkerhed, og dermed også støtte de pårørende og personen, som vi kalder patient, til at kunne udholde usikkerheden. De måden, de mødes på, og kommer til at nævne her også, om det er lidt andet, de er meget, skal vi sige, har samarbejdet og inspireret af Tom Andersen fra Tromsø, og det der hedder reflekterende processer. Tanken om, hvordan vi ved en samtale både har en ydre og en indre dialog. Behovet for at få lov til at sidde og lytte, uden at skulle svare. Altså, de er så veluddannede, så de er i stand til under en samtale at lave det, vi kalder refleksion. Det er altså at sige, at de kan spørge hinanden blandt de professionelle, hvad sidder du og tænker lige nu? Og den tanke går altså på det, du har hørt, det der foregår lige her. Hvad får man af tanker om det? Ikke, hvad er diagnosen, eller hvad skal vi gøre med det ene og det andet? Men simpelthen, hvad er det, du hører lige nu? Hvad er det, vi tænker? De laver altså nogle rum, hvor familie, andre medarbejdere får lov til lige et øjeblik at sidde og lytte på noget, uden at skulle spekulere på, hvad skal jeg svare, hvad skal jeg sige til det her. Det, der er målet med deres samtale, er at skabe dialog. Dialog forstået som, at det, jeg siger, får en anden til at tænke på noget. Vi lytter til hinanden, vi udveksler de her ting. Vi ender med at finde en måde at tale om det på, som vi alle sammen forstår og alle sammen har lyttet til, som vi er med på. Det kan godt være, at man finder som praktisk resultat, jamen okay, alle her synes, at det føles bedst, hvis den, vi kalder patient, får lov til at blive en seng her i nat, og vi snakker om det i morgen. Andre gange kan det være omvendt, at egentlig havde vi forestillet os, selvfølgelig er man syg, så skal man indlægges, men det lyder jo som, at det kan klares derhjemme, og det vi trykker ved, så taler mødes vi det hjemme i morgen. Så den type resultater kommer der selvfølgelig ud af samtalen. Men der kommer altså ikke den type resultater, der siger, jamen nu har vi forklaringen på det, der foregår, fordi du har den og den sygdom, eller den og den lidelse, og nu ved vi, hvad vi skal gøre. Så det bliver hele tiden det her åbne. Det er noget af det, som er så fascinerende ved deres arbejdsmåde. De altså lykkes at bringe deres professionel viden ind i rummet, stille den til rådighed, og samtidig være i, hvad jeg kalder øjenhøjde, altså deltager i en samtale på lige fod med de andre deltagere. Det, de har gjort, er, at de tidligt begyndte at dokumentere, hvad resultaterne var af det, de gjorde. Og de er så specielt, fordi de har været med i flere projekter, hvor man har kigget på førstegangsmøde med folk med psykose. Hvad er resultatet der? Og de har kunnet vise over nu 15 år, at de faktisk stadigvæk får lige så gode resultater, som de fik i begyndelsen. Og de får altså de her resultater efter 5 år, er cirka 80% mindst i arbejde eller uddannelse eller på anden måde aktive, og mindre end hver femte er havnet i den type kronisk tilstand, hvor de har fået en pension. Cirka en tredjedel har brugt medicin, og måske omkring en fjerdedel til en femtedel bruger det stadigvæk efter 5 år. Det er andre, der har holdt lidt op, og det er 2/3 har altså overhovedet ikke brugt det. Og når det gælder medicin, så indgår det i samtalen på lige linje med alt muligt andet. Der er altså ikke sådan, at doktoren kommer ind og siger, jeg synes, du skal have det her. Man taler om, hvorvidt, hvis det kommer op, medicin kan være en mulighed. Og det betyder, at man også får en samtale om, jamen hvad er det, den skal gøre?
Det kan være, at man ikke kan sove, ikke har sovet 3 døgn. Så kan det godt være, at man bliver enig om, det var en idé at få noget. Det er også muligt, at gruppen synes nej, og patienten selv siger, at jamen, jeg vil hellere vente nat til at se en kamillete kan gøre det. Så gør man det. Omvendt også der, hvor det ender med, at man gerne vil prøve medicin. Jamen okay, så man prøver, så kan man altså tale om, hvad er det igen, man håber på at opnå med det. Ideen i det er jo, at hele tiden, det er en individuelt forløb. Det er altså et spørgsmål om, hvad kan tænkes at hjælpe den enkelte. Det betyder også, at der kan aftales ting som familiesamtaler fortsat. Ud over de her fællessamtaler, der kan aftales individuel psykoterapi på forskellige niveauer med forskellige teknikker. Der kan aftales sociale indsatser. Der kan helt sikkert aftales hvad som helst, som man er enige om, kan være det, som kan hjælpe den her person på det her tidspunkt. Så der er ikke nogen ting med, at man ikke må bruge medicin, man ikke må det ene og det andet, man må i sig det hele. Den her åben dialog må organisere sig på, bliver en ramme omkring det hele, og en måde at møde hinanden på, som har vist sig at være effektiv. Så selv hvis man er i tvivl om noget af deres videnskab, som en del af mine kollegaer er, så må vi sige, at deres resultater er så overbevisende, så selv hvis de kun er halvt så gode, så de er langt bedre end det, de kan præstere. Og så skal vi også, vi skal ikke for langt uden for emnet, men huske, at vi i det, vi går og gør for øjeblikket, ikke dokumenterer, hvad det bliver resultatet. Vi dokumenterer en helvedes masse af, at vi følger procedurerne, men hvad der kommer ud af det, det dokumenterer vi ikke. Så det ved vi faktisk ikke. Det, der er sket i tidens løb også, det må lige nævnes, er, at som vi siger, i løbet af et år kommer de vel i kontakt med sådan et eller andet sted i størrelsesordenen 5-8% af befolkningen, der bor sådan ca. 70.000 mennesker. Og de kommer altså til i forskellige netværkssamtaler og så videre at blive inddraget. Som årene går, så er der altså ikke ret mange tilbage, som ikke på et tidspunkt har været med i det her ting. Det betyder, at de kan se, at den tid, der går, når nogen bliver dårlig, vi taler om den her tid, før de psykosymptomer kommer til vores kundskab, er efterhånden til synes helt ned på 3 uger. Så der er altså en villighed til at komme og tale om det. Det er også sådan, at deres måde, at antallet af den nye tilfælde af skizofreni er faldet. De når ikke at få diagnosen skizofreni, før man hjælper. De er stadig folk, der bliver psykotiske. Det har ikke ændret sig. Men det bliver et langt hurtigere forløb, og de klarer sig. Så de har grund til at tro, at det, de gør, er en væsentlig bidrag faktisk til. Og så kan vi sige, at når de bruger som cirka lige så mange penge som alle andre i psykiatrien, så må der være nogle andre, der har en vis glæde af, at følgeudgifterne bliver mindre, når folk nu går hen og har tænkt sig at blive raske og kunne arbejde. Så hvorfor bliver det sådan her? At arbejde med de sociale ting, at gå ind og støtte folk osv., det er egentlig fra mange ting. Det hjælper. Det har vi også projekter, der gør i Danmark, og man har haft i Sverige og andre steder, at man når sjældent helt op på de her resultater. Men er det ikke godt? Det er det egentlig. Jeg har spekuleret en del, og jeg må en lille omvej her, og snakke lidt om mig selv. Fordi vi kommer til at skulle snakke noget om, hvad det vil sige at være menneske. At jeg er resultatet af noget genetisk fra min far og mor, det kan jeg ikke løbe fra. At jeg sandsynligvis også fra starten er påvirket af, hvordan de har levet deres liv, og hvordan det har været, mens jeg lå i min mors mave. Det ved vi altså, selvom vi ikke ved ret mange detaljer om det her. Hvad vi ved, i hvert fald har vidst nu i cirka 30 år, er, at fra det øjeblik, jeg kom ud, der var jeg i kontakt med verden og kommunikerede med den. Altså i gamle dage, det er jo ikke så længe siden, dengang jeg læste for eksempel, der var man som nyfødt autist i 3 måneder, før man kom i kontakt med verden.
de fleste forældre ved, at det ikke var sådan. Det sagde de ikke højt, fordi i psykiatrien, der var det sådan. Nu har den større og andre jo altså vist, at vi faktisk er fyldt med evnen og behovet for at kommunikere med det samme. Det er faktisk sådan, at det er så vigtigt, at det er med til at udforme hjernen. Afhængig af den kommunikation, det gensvar, jeg har fået på det tidspunkt, har min hjerne udviklet sig og fundet ud af, hvilke baner, der skulle bruges, og hvilke, der ikke skulle bruges. Der foregår meget fra starten. Det er en af grunden til, at vi i dag ved, at det er meget vigtigt med den her tilknytning i starten. Den former hjernen fysisk. For ikke så mange år siden, der var hjernen i altså også derefter et ret dødt organ, der kunne kun dø celler. Og heldigvis har det vist sig her, at det er mere plastisk end som så. Det fortsætter også gennem livet. Vi skal huske på, at alt, hvad der foregår i vores hjerne, bliver biokemi. Det er ikke så underligt, at medicin kan påvirke, når det kommer ind. Men det er jo så heller ikke underligt, at en spadseretur kan påvirke, at en solnedgang kan påvirke, fordi det bliver alt sammen omformet til en eller anden form for biokemi i vores hoved. Det er den måde, hovedet fungerer på. Og det andet, som vi skal huske, det er, at vi kan ikke adskille hjerne og krop. Hjernen får samtlige sin input gennem kroppen, og samtlige dens udtryk går ud gennem kroppen. Uden de to hænger sammen, så dur det slut. Vi kan godt lege videnskab og prøve at studere det ene og det andet, men altså lige med livet er det sådan. Angst er en overordentlig kropslig oplevelse. Det er skudt noget, man oplever i sin hjerne. Men det var sådan lidt, hvordan jeg bliver til at påvirke min omgivelse. Det fortsætter senere hen også. Ikke mindst har det betydning for min selvopfattelse, fordi at jeg ved, hvem jeg er. Det er fordi, at når jeg gør noget, så får jeg et gensvar, der bekræfter mig i den her illusion, jeg har med mig. Så når nogen, jeg kender, ikke smiler til mig, så bliver der et udtryk. Har jeg gjort noget? Er der noget galt? Tror jeg kender dem alle sammen. Er det lidt ordentligt at tænke sig, at man er en så følsom, dynamisk konstruktion, der ikke skal mere til at forstyrre ens sjælefred, ikke? Men sådan er jeg altså brug for hele tiden at blive bekræftet. Og som jeg siger, altså når jeg slår hånden i dørkarmen, det gør ondt, så bekræfter man faktisk også i mig. Kender I alle sammen til spejlneuroner? Vi altså har et system, der gør, at vi kan, skal vi sige, vi kan følge med i andres bevægelse. Og det betyder, at når nogen gør en bevægelse, så spejles den bevægelse i min hjerne, uden at jeg udfører bevægelsen. Men det gør, at jeg kan gå ned på strøget i myret mellem mennesker, uden at ramme dem hele tiden. Fordi skulle jeg tænke på det, som I ved, så står man der og kan ikke komme forbi. Når man lader være med at tænke, så går det automatisk. Det næste i det er, at når jeg så, skal vi sige, lærer mine erfaringer hen ad vejen, så knytter jeg jo visse oplevelser til noget. Så når jeg ser nogen, der begynder at se, som om de er ved at tude, så genkender jeg det her mønster, og i det, jeg genkender det derinde, uden jeg ved det, så bliver det associeret til mine oplevelser af dette mønster. Så er det altså, jeg tror, at jeg ved, at du er ked af det. Jeg ved, hvordan det føles at være ked af det, så det er min egen oplevelse af det, som spejler sig. Men det er den, der gør, at vi har vores kære empatimulighed, at jeg kan forestille mig, hvordan du har det, fordi jeg genkender det. Så selve spejlingen, den er der altid. Oplevelsen af det følelsesmæssige respons kan nogle gange blive blokeret. Hvordan det foregår, det ved vi ikke rigtigt nu, men altså det er... Dels kan vi sige, at når man sidder og snakker med person nummer 17 samme dag, hvis man skal tale med så mange på en dag, så har man altså ikke samme overskud, så der lukker man af. Man kan godt føre en samtale, men man kommer ikke til at få ret meget følelsesmæssigt medsving, fordi det er simpelthen ikke batteri tilbage til. Så det kan altså lukkes af. Det betyder også, at det, der er vigtigt for mig, er jo at bevare billeder af mig selv og forstå, hvad der foregår. Jeg har en bevidsthed, kalder jeg det, som er et fantastisk instrument. Den er nysgerrig, og den finder forklaringer, som jeg kan leve med. Og hvis den ikke kan finde en, så får jeg tankemøller. Så kører den på, indtil den finder på et eller andet. Og det vil jeg sige nogle gange, hvis jeg oplever noget, jeg ikke har oplevet før,
hvis jeg havner i en krise, så kører min tankemaskine. Noget så gevaldigt. En gang imellem ender den med at finde ud af, at det er nok. Tidligere var det CIA, nu er det selvfølgelig NSA, der har sat sådan en ind i mit hoved. Ikke? Det er ikke nogen rar forklaring, men det er helt klart bedre end ingen forklaring. Det, der kan ske, når jeg så sidder der sammen med andre, der ikke ser lige så nervøs ud som mig, det er, at det kan give mig et øjebliks pusterum. Jeg kan få lov til at slappe en smule af, og når det fungerer godt, så giver de mig nogle gensvar, der gør, at jeg begynder at kunne genkende mig selv. Fordi jeg får et svar tilbage, der fortæller, at det her, det er mig. Og det, der sker, også i mange af de her samtaler, når jeg sidder og hører de andre tale om mig, så får jeg altså den oplevelse, at jeg har gjort et indtryk på dem, og de fortæller nu, hvad de tænker og det, de har hørt. Jeg tror, det er det mest terapeutiske, vi har. At blive set som noget lige netop mig genkendt sig selv. Og i det begynder man allerede at kunne finde ro. Så er det. Det medicin gør en gang imellem, tror jeg, fordi medicin ser jeg som et hjælpemiddel. Det behandler nemlig ikke noget. Det kan jeg gøre. Det kan nogle gange dæmpe det, der kører så meget, at jeg får overskud til at indse, at jeg er her stadigvæk, og nogen ser mig. Så kan jeg begynde at komme med den vej. Fjorden i Roskilde, som psykiatrien der hed tidligere, har haft en tradition for det, man kalder psykodynamisk indstilling. Det vil sige lidt mere tro på, at der var en eller anden grund til, at ting sker, end at det bare er en hjernesygdom. Så at der var allerede sidst i 90'erne begyndende interesse for ting, som Tom Andersen og Jakob Seigler sagde. Og fra sidst i 99 har vi i det, der hedder så distrikt syd eller øst, eller hvad det nu bliver, arbejdet med inspiration for de her ting. I starten med noget sådan studiecirkelagtigt, og så kom der nogle år, hvor der var midler til et projekt, som skulle arbejde med, hvordan kan vi få nogle af de her tanker ind i hverdagen. Det kørte til og med 2006, hvor vi så fik et antal medarbejdere, dels på de internationale årlige konferencer, dels noget intern uddannelse, og dels en støttevejledning fra Tromsø, fra akutafdelingen deroppe, der kom ned og foretog vejledning og hjælp med temadage og sådan noget. Jakob Seigler var også med i det, der blev lavet en hel del aktiviteter. Og for at fortsætte dette, så blev det besluttet, at de to afdelinger i Køge, som var to afdelinger med 14 senge hver, at slå dem sammen, at lukke 10 senge, så var den tilbage, men bevare medarbejderne, og så lade dem, der var til overs, arbejde ambulant. Så vi knyttede altså senge og det ambulante sammen. Kravet var, at vi skulle gøre det samme. Vi måtte altså ikke pludselig være skyld i, at nu blev der ophobning af patienter på skadestuen eller på de lukkede afdelinger i Roskilde. Plus at vi naturligvis fik konverteret et antal sengedage til et antal ambulante ydelser, for allerede på det tidspunkt var der kontrol med produktionen. Og det gav os altså stadigvæk nogle muligheder. Så vi organiserede sådan, at vi hver dag havde tre såkaldte akuttider, hvor en medarbejder fra den ambulante side, en fra sengesiden og en læge havde afsat halvanden time til at kunne tage en samtale. Der var ikke ført nogen på den her samtale på forhånd. Det var altså til inden for 24 timer kunne tilbyde en tid. Nu var det jo sådan, at vi ikke ligesom lå der i fødekæden, hvor vi fik direkte henvendelser, så dem, der havde mest glæde af det, end af vejen, det var skadestuen, som så vidste, at de kunne, i stedet for at have folk indlagt nogle dage, måske sende folk ned og sige, at I har en aftale i morgen i Køge, at I kan komme og tage jeres familie med, eller hvad I nu vil. For det skete altså faktisk, at der var folk, som selv forestillede sig, at de skulle indlægge, så når vi havde talt sammen, fandt ud af, at det kunne godt lade sig gøre på en anden måde. Fordelen ved de her akuttider var også, at vi fik ikke brug for dem alle sammen. Men det frigav altså nogle medarbejdere, der pludselig blev til overs og kunne tilbyde sig at gå med så til refleksion i nogle samtaler. Det var så, skal vi sige, Tromsø-modellen, vi brugte der med en, der sidder ved siden af og lytter, og på et tidspunkt
spørger man så, om det er okay at høre ved vedkommende. Første gang man oplever, at nogen taler om en i tredje person, det er en lidt underlig oplevelse. Så det må man lige forberede folk på, at det vil føles jo underligt at sidde og høre. Men det er altså, der er en idé i galskaben. Det er for, at man får en chance for at sidde og lytte, uden med det samme at skulle svare. Altså, I ved nok, svaret ligger i spørgsmålet, ikke? Alle vores underlige spørgsmål styrer en samtale derhen, hvor vi af en eller anden grund vil have den. Det er ikke åbent. Man kan stille åbne spørgsmål, det skal man øve sig i. Og man skal have lidt i fælder. Så er det her med at give chancen for at få lov til at sidde og lytte. Og det er meget sjældent, jeg har mødt nogen, som ikke synes, at det var rart. Så meget, at det i starten var ret for overraskende for en hel del medarbejdere, at det her var så vigtigt for dem, der var med. Det var faktisk meget vigtigere, end hvad vi sagde i øvrigt, i de her få minutter, de fik lov til at sidde og lytte. Dels få lov til at høre nogle gange bare sine egne ord, men altså oplevelsen af, at vi er lyttet til. Det er der altså ikke ret mange, der forventer, når de kommer til lægen der. Fordi det er... Og der er vi enige igen, at vi har sammenhænge, som hvis jeg er patient, så prøver jeg at opføre mig sådan, som jeg tror, doktorerne eller de medarbejdere, der er der, forventer af mig. Jeg er ikke bare mig selv. Jeg prøver at leve op til situationen og komme med det. Og et system, hvor to samtaler på et kvarter er dobbelt så godt som en samtale på en halv time, der bliver det altså svært at gennemføre den slags ting. Sådan har vi det for øjeblikket. Det er vel en anden pointe, som jeg siger, at den her slags udvikling, som går langsomt og tager år, og vi havde uddannelse, intern uddannelsesprojekt samtidig med folk, der gik et uddannelsesforløb over et år med grupper, de arbejdede i, med supervision osv., at det kræver ledelse. Det kræver en nærværende ledelse. Det kan ikke administreres, fordi vi glider alle sammen tilbage, og lige netop i dag når vi det ikke, for lige netop nu har vi lidt travlt osv. Man er nødt til at være der og have nogen, der er med til at støtte og styre og holde det i gang. Så kan det udvikle sig. Og det vi kan sige er, at det i løbet af de år, vi var i gang, helt klart udviklede sig. Vi endte med at kunne sige, at nu er de her afsnit integreret. De begyndte at føle sig ikke som de og os, men som noget, vi gjorde i fællesskab. Vi havde også endnu lov til at lave en individuel behandlingsplan, altså faktisk lave en aftale om, hvad er det for problemer, du synes giver dig et problem i tilværelsen, hvad er det, du gerne vil have hjælp med at ændre. Så kunne vi skrive det ned. Ikke så meget hensyn til patienten, som er hensyn til medarbejderne, så jeg senere kunne sige, jamen altså det, I gør nu, står det nogen steder i vores aftale med patienten, eller er vi glædet over i at finde et nyt problem, vi lige skal behandle? Det måtte vi gerne, vi skal bare huske at snakke med patienten om det. Er det det, vi nu skal gøre, eller er det så afklaret, at vi kan sige, at det er den i omgang, så er vi færdige. Så det er et støtte til begge parter at kunne gå tilbage og sige, hvad er det, vi aftaler? Hvad er det egentlig, vi arbejder med her? Det, som jeg synes var min konklusion efter de her år, fordi til sidst så indhentede virkeligheden også selvfølgelig, med industrialiseringens gennembrud i psykiatrien, med principper, som de forlod på Torslundefabrikken i Volvo i midten af 80'erne. Det, jeg fik ud af det her, det var, at vigtigt for os i det her, det var kriseperspektivet. Altså ikke blive fanget i sygdommen som sådan, men hvad den gør. Hvad er problemet her og nu? Hvad kan vi stille op kortvarigt? Det er viden om, at den enkelte netværk eksisterer ikke uafhængigt af hinanden. Når man ikke får lov at have nogen med fra netværket, så betyder det faktisk, at vi får givet en ringere hjælp til den, det drejer sig om. Og så vil jeg sige, at det har været meget sjældent, at vi ikke ved at tale om de her ting med folk, har fået dem til at indse, nå ja, men det kunne da være meget godt at høre, hvad de andre tænker. Det er ikke fordi, at din far, mor, søster, bror eller nogen skal komme og sige, hvad du skal gøre, eller hvad der er galt, eller sådan noget. Men vi har brug for at høre, hvad de tænker, for at kunne hjælpe dig. Og pointen er jo altså, at den vi hjælper, når vi er færdige, tager hjem til den her, til det her netværk, og bliver påvirket i samspillet, for det er hele tiden et samspil.
For det er jo en af grundene til, at vi gang på gang individuelt hjælper folk, og så kommer de hjem, og så kommer de sgu tilbage, og situationen er den samme. Fordi intet har ændret sig derude. Og hvis intet har ændret sig, så sker det samme igen. Sådan er det for os alle sammen. Det er ikke anderledes at have en psykisk lidelse, end ikke at have den. Det er de samme vilkår, vi lever under som mennesker. Vi prøver at gøre det bedst muligt for os selv. Men jeg har nogle gange det billede, at hvis man kommer og siger, jamen jeg er her, jeg vil gerne derhen. Kan vi tage London, det er en stor kompliceret by. Jeg kan kort, og jeg kan sige, jamen du skal gå den vej her. Meget enkelt. Det er bare det, at den, der skal gå vejen, går ikke på kortet, men går ned i virkeligheden. Og der er både toppet brosten, og der er spøgelser, og der er det ene og det andet ubehageligt, som man møder på sin vej, og så sidder jeg tilbage og kan ikke fatte, hvorfor pokker de ikke bare kan gå derhen, ikke? Men skal jeg hjælpe dem, så må jeg altså have lov til at gå ved siden af og opdage, hvor det er svært, så man tør gå det. At igen påtage sig at fastholde ansvaret for hele forløbet, og selvom man sender dem et andet sted hen, så ikke sige, åh. Og der er altså nogle gange, nogle patienter er så svære for os andre, det siger noget om os andre, det er med på, hvis ikke det er patientens skyld, at det er så vanskeligt ikke at føle det som en lettelse at få et øjeblikspause. Så sikre trygheden i kontakten til at blive der, at også sådan nogle enkelte ting som overholde aftaler. Har man sagt, at vi snakker sammen kl. 15, og man ikke kan nå det, så skal man altså ikke komme halv time senere og sige, at det må du undskylde. Man skal sørge for, at de får en besked, om jeg bliver nødt til at udsætte det. Ganske almindelig menneskelig hensyn for at være troværdig og skabe tryghed i kontakten. Og selv efter 2 år på den her måde, og 6-7 år arbejde med det her, så var der jo nogle gange nogle patienter, der var svære at hjælpe, og når vi så havde siddet og snakket om det, så ender en eller anden medarbejder med at sige, men hvad er diagnosen? Den sidder dybt, den der. Og så snart vi har diagnosen, jamen så har vi jo en forklaring, ikke? Det er altså, så er vi tilbage i den her bevidsthed og får lov til at falde lidt til ro, fordi nu har den fået en lunds kød, den kan leve af. Samtidig som det ikke siger os noget, fordi personens problemer er fuldstændig det samme, uafhængig af diagnosen. Men som vi ved, mange steder er det sådan, skal du have hjælp. Har du en diagnose, kan du få hjælp. Har du ikke en diagnose, kan du ikke få hjælp. Dine problemer er de samme, men det er diagnosen. Som jeg siger, det vi gør for øjeblikket er, at vi behandler diagnosen. Patienten er det stakkels menneske, som er bærer af diagnosen og må vente på, at vi får behandlet sygdommen, så vi kan komme videre med livet. Man lever ikke imens. Og til sidst gælder det altså om at skabe rum for de udtryk og ord, indre og ydre tanker og refleksioner, som skal være. Det vi hele tiden kan arbejde med, det er rammen. Hvilken ramme skal der til, for vi kan tale om det her? Hvilken forskel gør det, om vi hiver nogen ind på kontoret, og de sidder der bag mine papirer, eller mødes vi i et andet lokale, mødes vi hjem. Det bliver forskellige samtaler. Og den ramme kan vi arbejde med. Vi kan sgu lave om på mennesker, men i en anden ramme, og det gælder også, hvis der er andre mennesker med i samtalen, så bliver det en anden samtale, så kan der ske noget andet. Så det vi gør, det er, at vi skaber situationer, hvor der er mulighed, nogen vil sige risiko for forandring. Og som vi nogle gange måtte sige til medarbejderne, det værste, der kan ske med det, vi gør her, det er, at vi gør, som vi plejer. Jeg tror ikke, jeg behøver at sige så meget, hvad jeg forestiller mig, hvilke rammer vi har for øjeblikket i psykiatrien i Danmark for det her. De kunne være bedre. Bemandingen er yderligere reduceret, siden vi havde de her projekter. Det er faktisk sådan, at de gang på gang ikke kan komme til de uddannelser, som de har fået godkendt af deres ledelse, fordi det simpelthen ikke er godt afdelingen. Og som vi ved, skal man hvert år producere 2% flere ydelser, fordi at de, der laver de her gode retningslinjer, hjælper os så meget, så vi bliver mere effektive. Og hvis ikke vi er op på det, så bliver vi truet med, at man trækker penge fra systemet, så skal man med færre medarbejdere producere endnu mere til næste år. Skal vi se, om der er nogen, der har overskud til
spørgsmål, end der er længe til, der kom hjemme. Jeg vil gerne spørge, om ikke det stiller meget høje krav til psykiaternes lægelige ekspertise, den der model der. Jeg mener, at nogle meget alvorlige fysiske sygdomme kan jo give sig udslag i psykiske symptomer. Og det kan jo ikke nytte noget, at de sidder og behandler sådan noget. Jeg blev sendt til psykiater med hjertesvigt. Det var jo ikke kommet langt med. Altså, jeg tænker, at psykiater er sådan, og jeg mener ikke, det kræver mere uddannelse at gøre det her. Det ene er, at man ikke kan lade være, skal vi sige, det vi kalder en scanner kører samtidig. Jeg har jo hele min faglige viden, og den kører også på at genkende ting. Det, jeg skal gøre, det der er vigtigt, er, at jeg skal kunne stille en diagnose. Hvis jeg ikke kan det, så er en dårlig doktor. Så der er altså en række ting der, hvor jeg skal lære at tro på, at jeg kan godt vente lidt. Jeg er ikke nogen dårlig doktor, fordi jeg ikke med det samme kan sige, at jeg har løsninger. Det er svært. Hvad med de mennesker, som plejer at blive tvangsindlagt og tvangsmedicineret? Hvordan har man håndteret det i nærplejen? Ja. De har en helt del mindre tvang i Lapland. De fortæller mig, at de er ret utilfredse med, at de har så meget, så de vil gerne reducere det. De har jo noget, der svarer til halvdelen af vores brug, men de vil gøre en indsats for at blive længere ned. Altså det er sådan, at der er situationer, hvor vi stadig oplever, at man må bruge tvang. Nogle gange skulle vi altså beskytte mennesker mod at komme til at gøre noget, som de bagefter ville være kede af, at de havde gjort. Men vi kan altså forklare, hvorfor vi gør det. Fordi at vi oplever det sådan her, og der synes vi, vi er nødt til at gøre sådan. Og hvis der er noget, vi har misforstået, vi er kede af det, men du fortæller os en anden gang. Den del, synes jeg, vi gjorde en del ud af, og så er det ikke svært at være gode venner med folk derefter. Strunge, han sagde, at de her afdelinger var som korsetlejr for underbevidstheden, altså de psykiatriske afsnit. Jeg har været en del på forskellige afdelinger, og jeg kigger rundt, og så ser jeg, at de har lysstofsrør, og de har meget hvide vægge, meget gult saftevær. Jeg tænkte, det projekt oppe i Finland, det lyder menneskeligt. Ændrer I også miljøet? Tænker I også på det? Delvis så må jeg sige, at vi var så heldige på det tidspunkt, at lokalerne i Køge var åbne cirka 10 år tidligere, med gode og rare farver. Nej, vi havde faktisk rare omgivelser på den måde. Men sådan nogle ting som at få indrettet nogle samtalerum, få noget på væggen osv. Jeg skal ikke klage på mine medarbejdere, men det er altså ikke nok at sige, at det skal ske. Man er også nødt til at se efter, at det sker. At man finder møbler, der til at holde ud, at man får noget på væggen osv. Man kan få gjort det sådan, så det er et rart lokale at være i. Det indgår i den ramme og med til at styre, hvilken samtale, der kan foregå. Og det var noget, vi var opmærksomme på at arbejde med. Og de fleste steder rammerne, de kunne være bedre. Jeg har så bare ligesom det problem, at når jeg samtidig hører stadigvæk det her sprog, som arbejder med begreber som patient, sygdom, lidelse, og så videre, og så videre. At mine spejlerunder, de står af der. Der kan jeg ikke genkende mig, hvis det var en fysisk, fysiologisk ting. Min ben, der var brækket, eller sådan noget. Det er min krop. Det er ikke, hvem jeg er i verden. Men når det drejer sig om min måde at opleve verden på, mine tanker omkring verden, mine følelser, så er det, hvem jeg er. Og så når man så patientgør mig, så tager man igen det der rum væk fra mig på en eller anden måde, og erklærer mig for at være forkert. Hvordan har du det med sproget? Jeg har det skidt med ordet patient. Jeg har det skidt med ordet bruger. Jeg har det skidt med at være sårbar. Man er såret, det er noget ganske andet. Og jeg har svært ved at finde andre.
ord, for jeg kommer til at snakke i lange. Jeg vil nogle gange prøve at huske at tale om personer, der har en diagnose, som jeg kan godt lide at snakke om mennesker, men det er lidt svært helt til gang, hele tiden skulle stå og sige, det menneske, som lige nu måske ikke engang søger hjælp med, men er her og så videre. Så jeg savner et sprog, og en af grundene til, at det er så hulen svært at få i øvrigt fornuftige mennesker, det har næsten alle arbejdet i psykiatrien til at fatte de her ting, er jo, at det sprog, vi bruger, forbinder de med noget andet. Et hvert ord har en eller anden, skal vi sige, klang, farve, det vækker noget i os. Ligesom en diagnose gør i samme øjeblik, den er sagt, så påvirker det tanken, følelsen, den kropslige reaktion på, hvad det er. Og det gør altså, når vi skal bruge de samme ord, som vækker forskellige ting hos os, så kan vi stå og snakke og snakke og snakke. Jeg ved ikke, hvor meget, jeg har hørt mange store sige, jamen vi har ved der åben dialog her. Selvfølgelig. Ud fra identiteten, vi taler jo sammen, ikke? Som er noget andet end det, Jakob Sækkel og Tom Andersen mener, når de siger dialog, ikke? Men vi har bare de ord. Så det er en af grundene til, ord er frygtelig vigtige og frygtelig primitive måde at udtrykke sig på. Den erfaring, der er med det her åben dialog, hører den til i voksenpsykiatrien, eller har man også erfaringer for børne- og ungdomspsykiatrien? Noget af det første, der vi gjorde, det var børne- og ungdomspsykiatrien i Sønderjylland, som fjernede deres ventelister ved det her helt tilbage omkring år 2002. Så er det. Jeg ville høre, om du havde nogle gode forslag til, hvad vi kan gøre inden for psykiatrien for at forbedre os inden for de rammer, vi har nu? Vi kan ikke se på psykiatrien uafhængigt af resten. Det samme foregår for øjeblik overalt i vores samfund. De samme måder at styre på osv. Hvordan får vi frihed til at igen kigge på resultatet af det, vi gør, i stedet for kortsigtet bare at styre folk, fordi at det er nok det første. Hvordan fortsætter den åbne dialog, når nu en definitivt melder sig ud af det menneskelige fællesskab, altså ved selvmordet? Hvad sker der så? Så sker der det, at man naturligvis tager en samtale med dem, der er tilbage med de borgerne, tilbyder en samtale, tilbyder adskillige samtaler og prøver at følge op på den måde. Men altså, vi skal tage noget om, hvad der kan ske fremover. Der er, som vi ser, grøde i det. Der foregår mange ting rundt omkring. Der er, har i mange år været internationale møde, som til næste år bliver i Roskilde i overgangen af august september. Der er et dansk netværk, der mødes her sidst i februar i Helsingør. Der er konferencer som dette osv. Den her forandring, det kommer altså ikke fra ledelsen i psykiatrien. I bedste fald, så spænder de ikke alt for meget ben. Det kommer altså andre steder fra. Og sådan er det. Ja, Carl Bakke igen. Hvis I læser vores rapport fra regeringspsykiatriudvalget, så vil I kunne se, at det lykkedes at få nogle anbefalinger med om at støtte op om den åbne dialogstilgang. Men jeg vil godt spørge dig, Ole, altså, hvad er de væsentligste forhindringer og barrierer for, at den åbne dialogstilgang kan få lov at udvikle sig frit og dynamisk inden for det, vi kalder regionspsykiatrien, altså den egentlige psykiatri? Hvad er det for nogle budskaber, vi skal give til regionspolitikerne, måske helt op til valgkampen, om hvad skal de lave om, så det bliver nemmere for jer, eller dem, der vil arbejde med den her tilgang? Så længe det, vi gør, skal måles i form af produktivitet, som skrues op hele tiden, det er så kortsigtet, så vi kan ikke passe det her ind i det. Det kræver altså, at nogen er villige til at arbejde langsigtet med det, og sige, kan det kortsigtet, er det forenligt med det langsigtede, eller det er i virkeligheden sådan, at det hele tiden kortsigtet forhindrer os i at nå frem til det langsigtede. Og det oplever vi gør lige nu. Vi siger én ting, og derefter så siger vi noget praktisk noget andet, der forhindrer det. Det var i forhold til det, du nævnte med spejlneuroner, hvor du tog det meget, det vil sige, du tog det for at være evidensbaseret, at det er et udtryk for empati at kunne spejle sig. Men det har jeg også skrevet en opgave om, og jeg kunne ikke finde nogen evidens nogen steder for, at en psykopat ikke faktisk i højere grad var i stand til at spejle sig i andre og misbruge de spejlinger, de kunne gøre, end en empatisk person. Og så er det, at jeg godt kunne tænke mig at vide, hvordan tror du, at vi kan komme væk fra alt det her med de her hjernesygdomme? Fordi der er ikke noget, der knytter spejlneuroner til empati. Ikke som jeg kan se det. Kan vi sikre os imod psykopater, imod ofre,
Og kan vi komme væk fra, med åben dialog, komme væk fra den her tankegang om, at det er hjernesygdomme, men det er, og det i stedet for er nogle reaktioner på livet? Altså det kræver, at vi gør lidt op med den her enkle årsag-virkningssammenhæng og begynder at se på sammenhæng, at ting er meget mere komplicerede end det ene og det andet. Jeg bryder mig ikke om psykopatbegrebet, fordi at jeg har set for mange eksempler. I det hele taget skal vi sige, enhver form for diagnose er en her og nu beskrivelse af nogle symptomer, og forandring er altid mulig. Selv for en del af dem, vi kalder psykopater, kan det være anderledes. Ikke mindst begrebet personlighedsforstyrrelse tror vi er en egenskab af person, og det er det sgu ikke. Det er en måde at opføre sig på, som kan ændres. Så det er en ting, men altså det vil tage lang tid at pille den der hjernesygdom ud. Men det er ikke nogen. Vi har også to sygdomsbegreber. Det ene er det, at jeg ikke fungerer, som jeg plejer, altså et socialt begreb. Det andet er det, som vi lærer at leve af, ved at sige, vi ved, hvad der er sygdom. Det er nemlig en fejl herinde, ikke? Og igen, når vi snakker bare siger sygdom, er det så det ene eller det andet begreb, vi taler om. Det glemmer vi lige at blive enige om. Sygdom er et socialt begreb grundlæggende. Tusind tak for det. Tusind tak for det, Ole. Klokken er 4:02. Tusind tak, fordi I kom alle sammen. Som sagt, så laver vi en konference. Vi satser på samme sted til maj måned eller 1. juni, hvor i hvert fald Robert Whittaker kommer. Og så håber jeg, at Dansk Psykiatrisk Selskab og nogle andre vil samarbejde om, og vi kan få sat en god debat op på den åbne dialog.